sætter fint tempo. Rasmus Wirtz og Festersen, der spiller tilbage til Kasper Nielsen. Godt ind i banen, Kasper Nielsen! Hurtigt næsten ikke kunne lade sig gøre. Kom så fri her. En fin, det sidste lille touch. Rasmus Wirtz bliver overløbet. Det er måske ikke så overraskende, så hurtigt er han heller ikke. Men den der udenom Holgersen, den er rigtig stærk. 1-0 til OB og Kasper Nielsen. Elegant første touch udenom keeper og i samme bevægelse med modsatte fod.